Hilstik rødspætter, som møllerens kone vil stege den. Det betyder, at det skal manuerstejes, det skal vendes i mel, og så skal det have den klassisk garnitur til. Det her, det er den ret, jeg nok har lavet allerflest af, da jeg var elev op på Skorsød Hotel, hvor vi kørte med hilstikte rødspætter. Jeg har flået mine rødspætter, de er pivfriske og lækre. Man skal bruge få ingredienser, og det er altså alt sammen, du kan finde i den nærmeste supermarked. Men fisken anbefaler, at du køber helt ned hos din fiskehandler. Kom med her. Vi har citron, vi har lidt mel til panering, så der er kapers, løg, persille og rødspætter, og selvfølgelig lidt salt og peber. Til at starte med, så gør vi vores garnitur klar. Så lige at hakke noget løg. Det er faktisk en af de få retter, hvor man serverer stegeolien, altså smøret med som sovs. Fordi man tager og steger fisken, og så kommer vi alt det her lækre kapers og løg og persille ned i. De dumper det henover. Og så serverer man faktisk fedtstof som en del af sovsen. Det er egentlig meget sjovt. Det gør man ikke rigtigt med noget andet. Men her, der giver det altså rigtig god mening. For den her fedtstof, vi steger vores fisk i, hvor vi så også kommer lidt smør ind til sidst, og som alt det her lækre, både syrligt saltet og løg, og den aromatiske persille, så giver det fantastisk mening. Så giver jeg også en lille fif, når vi laver den her sovs. Så tager vi rødløg. Vi lægger dem væk. Så tager vi noget kapers. Så hakker vi kapersen. Det skal bare sådan hakkes groft. Lad være med at hakke den for fint. Så tager vi vores kapers. Op med dem. Så tager vi og hakker persille. Det er igen dig, der bestemmer, hvor fint det skal være. Jeg kan huske, vi hakkede så meget persille, at jeg simpelthen havde det. For det er på sådan en dansk badehotel. Der er altså mange retter, hvor der skal komme noget persille i. Det var også sådan, at når man så hakkede persille, så hakkede man faktisk til alle. Altså både til forretspartiet og til fiskepartiet, og så til kold fisk og stregpartiet. Ikke? Og det er altså, der var en del, der skulle hakkes. Persille, det er altså en af de bedste krydderurter, der findes. Sådan, whoop, så er vores garnityr næsten klar. Så tager vi citroner og skærer dem, og når du skærer citron, så er der forskellige måder at skære den på. Du kan både skære den sådan her, hvor der så kan være et sten ind i. Man kan også bare gøre det, at man skærer den, whoopti, så alle stenene bliver inde. Der er en lille en her, den fjerner vi lige en gang. Da jeg startede lidt, der kunne jeg simpelthen ikke forstå, hvor man skulle fjerne det her sten fra citron. Det kunne folk jo selv gøre. Så fandt jeg ligesom ud af, at det var derfor, jeg var der. Det gav sgu meget god mening. Og vi gør nøjagtigt det samme på den anden side. Sådan. Og det er nogle vilde citroner, det her. Så. Det er også så genialt ved at skære citronerne på den her måde, at når vi presser dem, så kommer løber saften ud den ene vej. Eller kan man altid lige lave en lille bane hernede. Sådan her. Sådan så, at saften løber ned igen der. Smart. Det resisterende citroner her, det skal vi bruge i vores sovs. Så jeg tager bare lige og fjerner kernehuset ud af midten her. Så alt det her, eller for det meste af kernerne, ligesom fucker af. Så. Vi skal stege vores rødspætter, og det skal manuerstejes. Det betyder, at det er helt stegt, men vi vender det i mel. Måden man husker det på, det er, hvordan laver man manuerstegning, så plejer man at sige, som møllerens kone ville have gjort det. Fordi at møllerens kone har nok noget mel i hænderne, og når hun rører ved fisken, så kommer der mel på fisken, og det er sådan, man steger det. Når vi laver manuerstegning, så starter vi ud med olie, fordi at vi skal op på en forholdsvis høj temperatur, medmindre man gerne vil bruge noget klaret smør. Det her, det er rapsolie, smæsneutral, du kan også bruge andet slags, men det er vigtigt, at den er smæsneutral. Grunden til, at vi starter med en olie, og efterfølgende kommer smør i, det er simpelthen, fordi vi gerne vil forhøje vores temperatur, uden at smøret brænker. Og det kan man gøre med den her metode. Når vores pande, den er varm, det er den lige om lidt. Så nu tager vi og vender vores fisk i mel. Så jeg har bare noget ganske almindeligt mel her. Det er ølandshvide. Du kan også bruge rugmel, du kan lave en blanding. Det er sådan set op til dig selv. Du tager bare lige og vender det. Sådan der. I ryster det overskydende mel af. Og så er det altså toppen, altså den side, vi skal servere, skal være den side, vi har flået. Det skal pege nedad første gang. Men vender fisk kun én gang. Sådan. Hov, jeg har glemt at sige, at der er faktisk salt ned i den her mel her. Der er kommet lidt salt, inden jeg gik i gang. Så det husker man lige, så det også bliver saltet. Men man kan altså også bare lidt salt det efterfølgende. Så det er absolut ingen problemer. Når det er, at du steger det rødspætter på den her måde, så handler det om timing. Så
gør altingene klar, hvis du skal lave sådan en klassisk hilsig rødspætservering, og så lad fiskene være det sidste, du ligesom tilbereder. Jeg tager lige to fisk ad gangen. Som man kan se, så er kanten på fisken, den er altså ved at begynde at tage en lille smule farve. Den skal altså være forholdsvis mørkere, før vi vender det. Derfor tålmodighed, sådan styring hver ved panden, og så lige holde øje og observere fisken. Du kan også tit og ofte se på melet hernede, hvordan farven på ligesom fisken er indunder, sådan nogenlunde. Så det kan du bruge som sådan en guideline til, hvornår du skal vende din fisk. Jeg vil ønske, at jeg kunne sige, at den skal have 2 minutter på den ene side og 2 minutter på den anden side, men alt efter hvor tykke din rødspætter er, hvor stor det er, så er det altså lidt at afgøre, hvor lang tid de skal have. Men når det så er sagt, når vi steger fisk på ben, og hvis du bare steger til din fisk har en flot gylden overflade med de rigtige temperaturer, så lover jeg dig for, at der skal meget til, før din fisk bliver kedelig og tør. Fordi kød, der bliver stegt på ben, har det med at holde godt på saften. Nu begynder der faktisk at dufte af sådan en ristet mel, lidt ligesom når man bærer småkager. Jeg tager, prøv lige at komme tæt på her. Som du kan se, så er det altså begyndt at få sådan lidt mere brun farve. Jeg tager nu, ved hjælp af en palet, og vender min fisk. Og her starter faktisk den sjov del af arbejdet. Vi tager en god klat smør. Det dumper jeg hernede i. Som jeg sagde, så vender vi ikke vores fisk, men vi bedrer den her på toppen med det her smør. Ej, hvor dufter det godt allerede nu. For fanden altså. Den person, der har fundet den her ret, altså Møllerens kone, ikke? Hun skal altså have nogle blomster på sin gravplads. Hold kæft, hvor han har været en lykkelig mand. Det er simpelthen så fantastisk. Og du skal ikke lade dig være skrækket af, at der er så meget fedtstof på panden. Fordi vi skal genbruge det her fedtstof til at stege de andre fisk også. Fordi vi har brugt olie til at starte på og kommet smør i bagefter, det gør altså, at vores smør kan komme op og tåle højere temperaturer, så den ikke bare brænker ud. Det har selvfølgelig sine begrænsninger, man kan ikke bare skrue op for sin pande, så man skal stadig være påpasselig, men vi kan lade den være op i højere temperaturer, så vi både har det her lækre smørnoter og en flot bruning, uden at det brænker. Og ved det her badning her, så går vi selvfølgelig også ind og sikrer, at vores fisk er gylden og flot stegt over det hele. Men som sagt, hvis du kan finde nogle hele rødspætter, så kan du både øve dig i at flå den, men du kan også øve dig i at stege den en efter en, fordi du kan godt genbruge det fedtstof, der er på panden. Så tager vi vores fisk op. Prøv lige at se, altså. Bum. Fuldstændig snorlig frækt stegt. Så er der nummer to her. Jeg gentager processen. Lige vender fisken en gang. Bum bum. Og der skal mel over det hele. Lige døber det af, og så ned i det samme fedtstof. Husk altid, topsiden, altså den her hvide side, skal pege opad til at starte med. Så serveringssiden skal være nede først. Sådan. Så ryst det af. Bum. Vores fisk er blevet stegt. Nu skal vi lave vores sovs. Vi har vores pande her. Som du kan se, så er der masser af dejligt brunet smør og en lille smule mel. Og det er ikke brænket. Så vi har ikke været oppe at ramme de der temperaturer, hvor det ligesom bliver brændt. Og det er vigtigt, når man laver den her form for en stegning. Vi tager vores løg. Kommer det ned i vores pande, og så lader man det lige bruse op. Det er hurtigt blevet sorteret en gang, og det dufter jo så vanvittigt, altså. Sådan her. Lidt snart det sådan er bruset af, så tager vi kapers og persille, kommer det ned i. Og min hemmelige trick, det er at komme citronsaft ned i også. Det gør alverden stor forskel at have godt med syre i den her sovs. Sådan. Vi tager og rører det hele sammen. Og prøv nu lige at se her. Så er vores sovs klar. Vi har nogle dejlige kogte kartofler. Har vi lige at dræne en gang. En lille klat smør i. Og så skal det hele vende sammen. Jeg tager nogle kartofler. Kommer det på siden her. Og så tager vi citron og ligger det i hullet her. Og til sidst, så tager vi vores sovs her. Og kommer det hen over fisken. Der må altså godt være en god skifuld på. Helt stik rødspæt med smørsovs. Velbekomme.